Hej venner! Hej. De lange hun er med i dag, og vi skal finde den første bogstav af vores navn. Og jeg starter med A. Og jeg starter med D. D. Nej, undskyld. Okay, nu er det min tur. A. Nej, du skal sige D. D. Det gør det alt for hårdt. Okay, jeg tror, det tager Okay. Nu skal... Ja, du gjorde det. Broski. High five. Broski. Nu skal vi finde den, vi har i vores navn. Så okay, det skal vi prøve. Okay. Jeg har Y i mit navn. Ja. Du har D. Vi ses. Ej, jeg har lidt bunke i mit hoved.